Mænd glemmer solcremen og er derfor særligt udsatte, når det gælder hudkræft. Og så er en skole i Vanløse en af verdens bedste til at lave animation. Det var nogle af overskrifterne i denne udgave af Lokalnyt. God aften og velkommen til. Vanløse er måske ikke umiddelbart det, man forbinder med den store forkromede filmindustri. Men ikke desto mindre er det her, at Danmarks eneste animationsskole ligger. Og den er faktisk en af de bedste i verden af sin slags. Indrømmet. Der er ikke så meget stjerneglans over Jydeholmen her i Vanløse. Men herovre på den anden side er der faktisk en duft af Hollywood og det store hvide lærred. Det er her, vi finder TrueMax Academy, Danmarks eneste animationsskole og en af de bedste i verden. Skolen blev startet af Mytham Fahmy og hans 2 brødre for 10 år siden. I dag betegnes den som en af de bedste skoler for 3D-animation, med gæsteinstruktører fra de største produktionsselskaber i Hollywood. De 3 brødres drøm er vokset til internationalt format. Det føles totalt dejligt, især når man har knoklet i de sidste 10 år, og forventer nogen siger noget godt om dig, og det kommer lige pludselig. Ikke? Så det her er en speciel smag. Skolen har omkring 100 elever, som specialiserer sig inden for tredimensionel computeranimation. Noget, som ikke havde den store bevågenhed for 10 år siden, hvor branchen stadig var i sin tidlige barndom. Men i dag, efter 10 års knokleri og arbejde, så folk har ligesom fået forståelse af, hvad 3D-computergrafik animation betyder. Såvel film som spilindustrien benytter sig mere og mere af muligheden for at designe universer, præcis som man vil have dem. Det er den frontlinje, som TrueMax Academys elever skal slås på, når de er færdiguddannet. Det betyder, at inden for de næste 2-3 år forestiller mig, at mange af vores studerende vil få føde i branchen, ikke kun i Danmark, men også internationalt. Så man kan sige, at I uddanner fremtidens Hollywood-stjerner? Det er det, vi arbejder imod. Og nu sporten. Den 2. juni brager det løs i Parken og det danske fodboldlandåret. Tak for nu, og god fornøjelse.